I var lige flyttet til Vesterløv, var det sådan? Ja, det er vi. Har dejligt. Stille og roligt. Meget stille og roligt. Nogen vil sige dødt. Liam! Stå op! Du har fundet lige derude. Hvor man altså fandt livet af 19-årige Liam Schrøder. Men din søn, der må da vide, om der foregik et eller andet. Det gjorde du ikke. Jeg var glad, han havde det godt. Og drukket. Hej. Slog han ham? Har han ikke sagt det? Der er nok også noget at gøre med alle de stoffer, han tog. Og hun er affære. Om jeg har en affære? Kender du det, når man har lyst til at være for sig selv? Sådan kan voksne også have. Nej, jeg fik bare en kondicykel, og så begyndte jeg at bolle med en anden. Jeg vil helt klart anbefale at starte med det første, selvom det andet er lidt sjovere. Hvad foregår der? Jeg er blevet sigtet for mord på Liam. Hvad for noget?